Hej, jeg fik ikke lade være med at sidde og lytte, da jeg sad derude. Der kan vi spille trommer, hvad er det? Så jeg fandt sådan her. Jo tak. Fordi lige om lidt, så altså det er selvfølgelig ikke en gave, det er også et brugt show, så du skal ikke blive fornøjet. Nej, det passer ikke. Lige om lidt, så skal vi bruge den, og så håber jeg, at du vil spille lidt for mig. Fordi jeg har hørt, at du var ikke god til at spille på stol. Ja. Jamen okay. Kan I lide at høre musik og sådan noget? Ja, okay, så kan man lige synge for det. Pigerne siger, jeg holder en Justin. Det er bare lidt ærgerligt, at de mener Justin Bieber. Der er jo, han er jo, det er Justin Timberlake, ja, det er mere mig. Det synes jeg ikke okay. Men ja, så er jeg ret sur for tiden, når jeg får det at vide. Og så er jeg også bare irriteret, når jeg går ud af en telefonboks. Fordi så kan folk ikke lade være med at forveksle mig med Superman. Bare fordi jeg kommer til at tage mine underbukser uden på mine bukser. Og det har sådan lidt. Det kan ske for alle. Og det sker også nogle gange for mig. Og så er der nogen, der tror, det er Superman, så jeg er ikke Superman. Og så er det selvfølgelig en lomtyv. Så han er snedig, så tænker jeg, det er ikke Superman, så siger jeg lige hans penge. Nu har jeg ikke nogen penge. Det er selvfølgelig lidt ked af. Men så tænker jeg, for jeg er geni. Det tror jeg ikke på, okay. Jeg er geni, fordi jeg har opfundet et dankort, som jeg har lavet af gær, som man altid hæver over. Og så tænker jeg sikkert, hvad vil du bruge alle de penge på? Og der har jeg en idé mere. Den er faktisk mere genial end den anden. Det er at bygge en svømmehal ude i Københavns Lufthavn. Det tænker I sikkert, det er mærkeligt, men det er en rigtig, rigtig fed idé. Så bygger den her kæmpe store svømmehal ude i lufthavnen, og så venter jeg på, at der er en rigtig fed mand, der stiller sig op på vippen og råber bombe. Og så kommer alle vagterne bare og springer i vand, og så bliver det ikke for sjovt. Jeg tjener rigtig mange penge, fordi de skal betale for at komme ind i den svømmehal. Og men den er blevet lukket. Ja. Det er jo simpelthen ikke løbe rundt mere. Så nu har jeg slet ikke nogle penge mere igen. Og mit dankort blev taget frem, og de sagde, du må ikke lave dine egne penge. Ja, det er sgu... Og jeg var i fængsel? Ja, det gjorde jeg. Jeg er 19 år nu, og det bliver ved. Og jeg har siddet i fængsel i 25 år. Det er svært. Jeg sad derinde og brummede sammen med de andre piger. Og så har jeg hørt det der med, at Aarhus skifter navn. Kommer fra Aarhus? Du ved ikke, at Aarhus skifter navn til Aarhus. I stedet for, at det bliver stadig med Å, så bliver det stadig med dobbelt A. Og det er, at jeg sidder og tænker, at inde i den der byret i Aarhus, der sidder nieren. Han har lige foreslået, det skal ikke være Å, det skal være dobbelt A. Det skal være dobbelt A, det er der, jeg kommer fra. Aalborg, er det også dobbelt A? Kommer nieren for? Nå. Nå. Hvad laver han så i Aarhus, om jeg må spørge? Det, som jeg skal prøve nu, det er rigtig, rigtig farligt. Det er lige om lidt, at det der kommer ind. Ja. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Sådan sikkert. Det er lidt af sats fra min side, og også fra jeres side. For nu skal I være med, I skal hjælpe mig. Jeg skal nemlig lave noget, der har en impro-historie. Det vil sige, at det er ikke noget, jeg har forberedt hjemmefra. Det eneste, jeg har forberedt, det er, at vi skal lave en superheltehistorie. Kunne det ikke være action-packed? Okay. Så vi skal sammen lave den her historie. Jeg ved ikke, hvad der sker, det ved jeg heller ikke, men det finder ud af sammen. Det skal være en superheltehistorie. Først så skal jeg høre, har du ikke lyst til at sige en superhelt? Det behøver ikke være en, der findes, det skal det ikke være. En af superhelt. Spider-Man. Spider-Man, okay, ham kender vi lidt godt. Men vi siger bare, at det er Spider-Man, men han skal så ikke kunne det der med spindelvæv. Hvad er det, han kan? Smøre mad rigtig hurtigt. Han kan smøre mad rigtig hurtigt. Okay, så det er bare rigtig smør hurtigt madmand. Og godt, så laver vi den historie. Hvor skal den foregå? Hvilket land? Australien. Der kommer den rigtige Spider-Man jo også fra, i virkeligheden. Så hvis vi laver den her historie. Spider-Man, han står op en morgen. Der er helt mørkt. Nej, han har sin maske på. Det gør han nogle gange. Spider-Man. Og så går han ud i køkkenet. Jeg er sulten. Og så tager han Robert og spejlhus. Og han går lige ud og tager et æg ud i haven.
Han har en kæmpe stor pande. 2 håndtag. Det er et fisk. Og så vender han den lige op, den her. Og så meget videre. Lag mærke til hurtigt. Jeg kan godt lide at slå musik. Kom lige ind. De lever stadig, så bare hjemme. Og så lige pludselig, så ringer hans telefon. Kan du lave en ringtone med din mobil? Nu løber nogle heste forbi udenfor en tid. Hallo? Hvem er det? Kaj. Hej Kaj. Hvad vil du, Kaj? Der er sket noget helt forfærdeligt. Hvad er det, der er sket? Hans traktor er gået i stykker. Jamen, traktor går i stykker, siger han så. Nu igen. Så det han gør, det er, at han kalder på hans rigtig gode ven. En anden, der også er superhelt. Som er rigtig god til at spille skak. Så ringer han, hey Ludoman! Så kommer Ludoman. Så Spider-Man, har du også lært at spille Ludo? Ja, yeah. Jeg tror du spiller skak. Er du slået hjem? Det gør man også noget, men ikke skak. Okay, jeg smutter igen, fordi jeg var meget forvirret. Han havde været i byen dagen før. Han havde tømmermænd. Han havde det ikke godt. Og så Spider-Man tænker, at nu er det der æg blevet koldt. Nej, altså, han spiser alligevel. Han er sulten. Og så er det, han har en far. Ja, det har han. Det kan man grine af. Han står her og servicerer ham. Han kan ikke snakke. Ja, man skulle tro det. Men det er han ikke. Han kan bare ikke snakke. Men han servicerer Spider-Man. Han er hans stumtjener. Og han hjælper Spider-Man. Men Spider-Man siger, jeg kan godt selv. Okay. Hop, du kan snakke! Pest, så rødder han i sig selv. Han begynder at løbe. Ude op på traktoren. Den virker ikke, siger han så. Så løber han igen, og så ser han den der kæmpe store kænguru. Kæmpe stor kænguru, altså er faren meget lille. Man kan godt tælle fejl. Jeg har glemt at tage 3D-baller med til jer, ellers så kunne jeg se, hvor stor han leger lige på. Men det kan ske. Og så er det, han kommer Spider-Man. Han løber efter ham. Det er noget, der ikke når man skal løbe sådan her. Og så kommer man ud til den her traktor. Og Spider-Man, han bider sin negle. Han havde handsker på, så handskerne går i stykker også. Men der sker det er, at Spider-Man, han gør sådan her. Kan jeg få? Ej, så kører traktoren. Altså, du skruede lidt for hurtigt der. Kunne du mærke det? Nej. Ja, prøv. Kan du gøre det baglæns? Sådan, tak skal du have. Og så virker traktoren igen. Og starter man ned til sin dages ende. Okay, det gør meget mærkeligt. Det er, nogle gange så går det godt, nogle gange så går det dårligt, nogle gange så går det rigtig dårligt. Jeg ved det ikke. Men det vigtigste er jo, at Spider-Man han har det godt. Så nu vil jeg gå tilbage til noget materiale, jeg har skrevet derhjemme. Fordi jeg er studerende, og det er ikke mere, jeg var. Jeg blev færdig i sommer, og så har jeg valgt at tage den nemme løsning ved ikke at læse videre. Så det jeg gør, det er, at jeg ser rigtig meget fjernsyn. Jeg elsker at se fjernsyn. MTV og The Voice og... Så nogle gange, I kan godt lide sang, så kommer den her sang. Det er det, der gør mest ondt, det er det, jeg savner nu. Det du giver videre nu, til en, der ikke er mig. Det er det, der gør mest ondt. Okay, den sang, den er bare vild med. Eller det er ikke, jeg hader den. Men musikvideoen kommer, den er god, musikvideoen er god. Så hver gang den kommer i fjernsyn, så mute. Så sidder jeg bare og ser den der musikvideo der, hvor Burhan G i tanktop. Og så det sker altid, at når jeg sidder og ser den der Burhan G i tanktop, så ringer min ven til mig. Min ven ringer til mig, og så siger han, og så ligger jeg på. Så ringer han op igen, og så siger han, vil du med ind og se en film? Og jeg siger, nej, jeg har lige set en. Og så bliver han sur, så bliver han også sur, så begge to sure, så sur på jeg. Men jeg er meget nem overtalt, så han får overtalt mig til sidst til at tage programmer. Så det jeg gør, det er, at jeg går med dør.
går ind igen, så tager jeg tøj på, så går jeg ud. Og så siger jeg, hej Froden, giver det high five, for det er meget frisk. Nogle gange, det er det meget. Så løber jeg ned med trappen. Og så det jeg hader, når jeg er ude og køre, det er når folk de stiller sig over for mig. Især når jeg kører bil. Fordi, gå væk, hold op. Det irriterer mig. Så det jeg gør, jeg smækker døren. Først går jeg ud, og så smækker jeg døren. Og så begynder jeg at løbe. Kan til løbe stærkt. Ej, sådan er det ikke. Sådan er det løbe. Og så begynder politiet at løbe efter mig. Og de overhælder mig, så det var ikke mig, der løbe efter mig. Jeg siger hej, og de siger, hvem er du? Og så kommer jeg op til toget. Og så sætter jeg mig i tog. Det er også fint nok. Så er jeg stået af i tog. Så sætter mig ind i metroen. Fordi... ja. Og så metroen. Prøv lige at kigge på. Prøv lige at kigge. Ikke også mine ben, ikke også? De er højere end Spartermands far. Så det... de er ikke beregnet til at dele benplads med andre. Skal jeg helt sige. Så for den dag sad jeg i metroen. Hyggen nok så hører musik og det der gør. Og så er der en dame, der sætter sig over for mig. Og hun når lige at ramme mine ben og træde mig over min fod. Jeg går også lidt af med at tage skistøvler på. Men alligevel, det er da meget irriterende. Og det gør så, bliver sur. Jeg er helt oppe i det røde felt. Det er der ikke. Det er helt oppe i det røde felt. Og så går jeg ud af den metro. Jeg er irriteret. Kommer hen til rulletrappen. Der bliver så lykkelig. Fordi den er gået stykker. Og rulletrappetrin, det er jo sådan et stykke større end normale trappetrin. Så der er det, at mine ben, de er bare beregnet til at gå på rulletrapper. Så jeg går bare sådan her. Ja, I kan bare vente til den virker igen. Ja. Så er jeg sluttet en banan. Men de andre, de står nu venter og tiden går, og metroen kører forbi, og der kommer en blomst. Okay, og så kommer jeg op til svingdøren, eller skydedøren. Wow. Jeg kan svingdøren, for skydedøren. Det er fejl. Og gå ind, svingdøren drejer rundt der, og jeg skynder mig ind. Jeg kommer først. Men så er der rulletrappen, det begynder at virke igen. Så folk kommer bare spurtende efter mig. Så jeg kommer til at slå helt magsklip ind i hjørnet. Og så skal jeg bare gå der. Hele dagen. Det var midt i myldretiden, ikke? Så jeg står bare der, og jeg havde min madpakke med hele. Og så når myldretiden den er overstået, så kan jeg endelig komme ud igen og trække vejret. Så møder jeg, jeg troede lige, det var blevet en god dag, ikke? Så møder jeg min gamle historielærer. Min historielærer, han er så gammel. Da han gik i skole, var der ikke noget, der hed historie. Så gammel er han. Helt sindssygt. Altså, da jeg gik i gymnasiet, der havde vi en dog, der hed Sten Farver. Det havde han ikke. Han havde bare sådan sten. Og han har lært at tale dansk nu. Det er mærkeligt at have fat med ham. Og så begynder han at snakke til mig. Og jeg bliver bare mere og mere, og mit hoved det er bare bum. Og så han har bare sådan en skin af stemme, ikke? Så husker jeg tilbage på min gode morgen. Og så siger jeg til ham, du skal ikke snakke til mig. Fordi det er det, der gør mest. Tusind tak skal I have.